Halløj, så goddag, goddag, og velkommen til Hitman 2, som vi kommer til at spille i dag. Vi kommer til at prøve at se, om vi kan klare den her eksklusive target her, som hedder The Chameleon. Chameleon. Okay, jeg kan slet ikke udtale det. Fair nok, lad os bare hoppe ind og se, hvordan det går. Your target is Richard M. Foreman, a skilled infiltrator believed to be working with the militia on an unknown operation on US soil. The target is a highly skilled actor, and our files link him with a successful impersonation of billionaire Charles Vanderblatt, where he siphoned hundreds of millions out of the Vanderblatt accounts over the course of 3 weeks. The contract has two objectives: identifying and eliminating the target in an apparently accidental death such as a fall or drowning. Secondly, uncover files or data about the operation being planned. The clock is ticking, 47. Good luck. Okay, så vi skal dræbe ham på en måde, som ligner et uheld. Fair nok. Fair nok. Så ja, jeg kan se, at det her det er en af de gamle baner. Nå, ja, jeg havde ligesom håbet på, at det havde været en af de nye baner, så jeg kunne vise mere af det. Men ja, jeg tænker, det går. Det fede, jeg synes med Hitman 2, det er hele taget, at de har genlavet alle de gamle baner med den nye grafik og motor, eller... Hele taget nye forbedringer, som de lavede i Hitman, hvad hedder det? Hitman 2 selvfølgelig. Så ja, vi prøver at se, hvordan det her det kommer til at gå. Har jeg mulighed for at starte? Nej. Det er rigtigt. Alle mine fremgangsmuligheder, de er ligesom forsvundet, fordi at det er Hitman 2, ikke Hitman. Det er fantastisk. Okay, jamen lad os se. Lens suit, ja. Jeg ved, hvilket spil det er fra. Ah! Okay, der er godt nok nogle reference til nogle af deres gamle spil. Freedom Phantom. Det er fra deres gamle spil, navn Freedom Fighter. Det er et meget godt spil. Udkom på PlayStation 2, hvis du skrev det. Og det der, det er selvfølgelig fra Kane & Lynch-serien, hvor den ene af figurerne var... Gik rundt sådan der og var lidt af en psykopat. Så ja, og så har jeg nogle andre små, jeg har ikke set. Jeg tænker, vi går lidt ninja lige nu til at starte af med, så vi kan få noget udstyr, vi skal bruge. Jeg vil gerne have muligheden for at låse op, og jeg vil egentlig gerne også have mønt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tog mønten fra. Godt! Så det første, vi skal gøre, det er selvfølgelig at finde et kostyme, som kan få os lidt rundt. Så skal vi finde ud af, hvor han er henne, og ja, og få ham dræbt på en, ja, dræbt ham på en, ja, han skal dø på en uheldig måde. Nej, det er ikke det rigtige ord for det, ja. Good morning, 47. Welcome to Colorado. The target is notorious for changing his appearance and mannerisms. You will need to sweep the compound to locate him. Remember, you must eliminate the target in a manner that appears accidental. Avoid explosives, as these are too likely to draw close attention. Good hunting. Okay, tror jeg. Så det første, vi skal gøre, det er selvfølgelig at prøve at se, har vi noget i nærheden? Nej. Det her, det bliver en af de ikke så sjove for mig. Godt, vi har nogle stykker her. Jeg føler bare ikke, de er alene nok. Jeg prøver lige at skrue lidt ned for grafikken, fordi jeg synes, der er lidt for få billeder i sekundet, og det er lidt fordi, jeg optager på samtidig. Så ja, vi kører lige ned på normal her. Forhåbentlig så vil jeg have en positiv effekt på billedkvaliteten. Se. Godt, vi har to personer der. Hvad har vi så ellers? Jeg kan se en helt derhen. Kan jeg komme hen til ham? Så skal vi også finde ud af, hvor ham den anden der er, vores mål er henne. Hvilket jeg faktisk tror bliver sværere. Godt.
bare slæbe ham væk herfra. Tænker ind i det høje græs. Der kan folk forhåbentlig ikke se ham. Jeg kan ikke engang huske, om der var højt græs i det tidligere spil. Men i hvert fald, hvis det ikke var, så bliver man gemt af det høje græs. Og hvis det var i det tidligere spil, så kan jeg ikke huske, at man bliver gemt af det høje græs. Det er lidt lang tid siden, jeg har spillet det almindelige Hitman. Åh, ja, det kan jeg blive opdaget. Okay, så... Jeg føler lidt, det første mål, vi har, det er ligesom at få et kostyme, der kan få os igennem det her territorium uden problemer. Hvilket kan blive et større problem i sig selv. Men vi kigger på det. Vi ser på det. Jeg mener nemlig, der er en herhenne omkring, hvor der er et kostyme, der kan gå relativt de fleste steder. Dog langt fra sikker på det her. Ej, jeg kan se, det er bare nogle almindelige kostymer, de har her. Prøv lige at gå ind i bygningen her. Aha. Militia technician. Sådan der. Okay. Jeg håber, det kan få os lidt tættere på. Spørgsmålet er, hvor vores mål er henne. Jeg tænker logisk se, vil han nok gemme sig inde i huset derhenne. Det store hvide hus. Så derhen prøver vi først. Og se, om vi kan finde ud af noget. Og ja... Men hvad har jeg ellers at sige om Hitman 2, ligesom, mens vi alligevel prøver at finde hen til vores mål? Altså, generelt så minder det meget om det første Hitman i 2016 udgaven. Okay, der må jeg ikke komme hen. Fedt. Så fedt. Brother in arms. Cool. But hey, I can't let you in. Security's a bitch. Jeg beklager, jeg bliver lidt distraheret lidt. Jamen, der vil jeg gerne lige have væk først. Gå, gå, gå. Hey, you! Stop sneaking around! Never! Ah, jeg kan se, han stadig er der. Det her var ikke planen. Åh, fin mand. Ja, det her går ikke godt. Take him down. Roger, we'll come. Ah, okay, de har fundet mig. Mærkeligt. Det her. Ja, jeg har et skud. Åh, gud. Satans. Vel, alle sammen. Det var, hvordan jeg lige fuckede op den mission. Okay, ja. Okay.
Jeg håbede på, at det gik bedre, men nej. Yeah. Så jeg tror ikke lige, det er mig, jeg skal se på til at gennemføre spillet godt. Nå, men så kan vi prøve en af de nye baner. Det er vel også sjovere. Så kan jeg bare lige vise kortspillet. Og jeg ikke dør så hurtigt i hvert fald. Forhåbentlig. Jeg tænker... Lad mig se, lad os tage den her. Det er i Indien. Jeg tænker, den viser ellers sådan okay spillet. Det er ellers meget flot bane. Den er meget forvirrende i starten. Man skal lige vende sig til den. Lad os tage den der. Det ser meget ekstremt ud. Nå ja, jeg havde nogle nye startpositioner. Jeg tænker, vi tager den der. Og... den der. Og jeg vil stadigvæk gerne have min mulighed... stadigvæk gerne have min mulighed for at låse alt der op. Sådan der. Og lad os hoppe ind i det og se, hvor forfærdeligt dårligt det klarer. Og så kan jeg vise jer ligesom mere af toerens materiale end... etterens opdateret materiale. De har stadig de der eksklusive mål der, som kan være meget fedt. Jeg vil nok anbefale at tage lidt mere stille og roligt, end hvad jeg gjorde. Og ja, lad være med at spille, som jeg lige gjorde. Det er generelt godt råd. Så nu har vi en sikkerhedskostyme. Godt, en af vores mål er nemlig oppe i det her tårn, så det er faktisk... Upsie, dupsie. You know, the movie is based on real events. It's about a pirate saving the city of Mumbai. Okay. Nå, men hvad kommer vi fra? En af målene er nemlig inde i det her tårn, som vi selvfølgelig skal have fået fjernet fra vores problemer. Så jeg tænker, vi lige prøver at finde ham først og fremmest. Det man ellers har mulighed for at besøge, nu skal jeg lige huske kortet. Sådan der. Det man skal besøge, det er den her midtby her, og så er der sådan en togplads. Og så er selvfølgelig det tårnområde, vi er herhenne. Der er et mål i hvert område. Og en af målene kender man ikke til, så der skal man ligesom prøve at finde ud af personens identitet og finde ham et eller andet sted i den kæmpe befolkning, der er i den her midtby-del. Som kan være et... som kan være ret interessant for at være. Det er ikke noget, man ser så ofte. Ups. Det er kamera, og det gider vi altså ikke lige vil se der i dag. Sådan der. Okay, så langt så godt. Hvad er ham her? Det er crew. Ham kunne vi egentlig godt bruge. Jeg skal lige se, om der er mulighed for at gemme ham herhenne. Vi prøver. Vi ser, hvordan det er, det går. Oh my god! What kind of person are you? That's not... Okay, det der med at gå ubemærket ind er måske ikke lige min stærkeste side. Lad os bare sige det på den måde. Tværtimod, jeg vil nok sige, at jeg ikke var overhovedet god til at gøre det her snigagtigt. Så, yay! Åh, for fin. Nå. Og den ene har så også set mig, så... Ja, beklager. Okay, hvis vi lader som om, at det der ikke skete, så kan vi fortsætte. Vi skal have et manuskrift. Hang. Der er et manuskrift, der bliver væk fra ham, der er i den her bygning. Han er ved at lave en film. Og ligesom vi har fundet manuskriftet, så kan vi nemlig få ham til at gå hen et sted, der gør det nemmere for os at eliminere ham. Hvis vi kan sige det på den måde. Så lige nu er det vores mål. Og jeg ved heldigvis, hvor manuskriftet er. Vi skal egentlig herhen. Vi har den der. Og...
Seriøst? Seriøst? Ja, den havde jeg så aldrig prøvet før. Lån lige den her så. Okay, så det der skete, det var, at den ikke røg helt ned. Det er det der blå mappe der. Bedre. Så skal vi faktisk bare ned igen, hente manuskriptet og komme op igen, og så skal vi bare give det til ham, der råber rundt lige nu. Så kan vi, blæse ham ud over kanten af hans bygning. Det er ham, der ejer bygningen også, selvfølgelig. Det er en eller anden rigmand, som pynter meget på sig selv, og han laver så film omkring sig selv, som han er vinderen og får lov til at kysse skuespillerinder. Jeg tror ligesom, det er hele hans grunden til at lave film. Det er det der med at kysse skuespillerne. Han er et røvhul, lad os bare sige det sådan. Generelt et dårligt menneske, men det er også på nogle andre punkter end lige det der begrundelse for at hele tiden lave film. Så ja, ja. Så vi skynder os lige derop. Nej, jeg skal have en skruetrækker, det er rigtigt. Skal nemlig fikse maskinen herhenne. Ja, ham der, han kommer så også. Eller der er stadig de der muligheder for at lave nogle andre, hvad kan man sige, nogle andre måder at eliminere målet. Ja. Hvor er den person, jeg skal snakke med? Ja. Lad os se. Er det hende her? Så nemlig. Okay. I found this. Sådan. You found it. Yep. Thank you so much. Not a problem. Listen, the scene needs the fan to be running. Run over and man it, will you? Right before the scene starts, I'll signal to you to turn it on. Just make sure the safety is on and you don't go above the indicated power. I'll round up everyone. Ja, ja. Det gør vi helt sikkert, 100%. Great news, everyone. Hun sagde, fjern sikkerhedssystem, det går. Get your places. Sådan der, så vi fikser det. Alright, everybody. Mr. Rungan is on his way. We just need to get this one scene in the can and then that is... Og jeg er klar. Krishma. Here's that last line that you kept missing. I'm yours forever, now kiss me, hero. Right, right. So, what's my motivation here? Why kiss him? He is a foul pirate. You love him. It is a pure, intimate love that has bloomed over the course of the weeks that you spent in captivity. The evil witch queen had clouded your mind all of those years, but after he set you free, you realize that he is your true love. Your hero. I don't... It sounds kind of unrealistic to me. Sure, he saved me and everything, and I understand why I would be grateful. But a kiss? Maybe just a form of a hug even. Krishma. Mumbai, I've been rescued. Oh, jeg kunne gerne have det i en film, faktisk. I stedet for kysværket. Fast håndgreb. Sådan, godt gået. Lad os komme videre. Krishma, are you ready? Okay, let's get this show on the road. Start the fan. Ja, ja. Arre, jaldi yaar, fast marks, come on. Action! Oh, that was... You saved me, didn't you? Yes.
The witch rests in hell now, along with her assassin. You're free. It's like a veil has been lifted from my eyes. She poisoned my mind against you. I thought you were the villain. Her magic was powerful, but it's gone now. It's just you and me now. If you will have me, I will protect you. Always. I'm yours forever. Now kiss me, hero. I'm sorry. I cannot do this. Kat? Karishma, come on. Can we talk, please? Oh, fine. Fine. One moment, Mr. Duncan. We'll be right back. Karishma, look. I understand that you don't want to do this, but we really don't. Maybe she ate a batch of what can I do to make... Whoops. The wind! Are it too much? Whoops. Jeg synes, de her Bollywood-film, de bliver mere og mere ekstreme. Jeg sætter pris på det. Det gør det meget interessant, synes jeg. Specielt, at de begynder at flyve lige pludselig, den helt. Ah, ja. Jeg tror i hvert fald, det er det, film handler om. Det er lige meget. Nå, hvis vi skal videre. Vi har et andet job et eller andet sted, som ikke er her. Ja. Du. Okay, så jeg vil sige, hvis I gør på den samme måde, bare uden at dræbe de der personer, så vil jeg sige, så vil I kunne klare den her meget nemt. Det er stadig min yndlingsmåde at dræbe om derpå. Det er fantastisk. Ui! Åh, her hvor landte han henne? Åh. Vi finder nok aldrig ud af det. Nå, lad os komme væk herfra. Nu skal jeg lige huske vejen ud. Lige pas på kameraet. Sådan der. Godt. Bare forbi de to vagter, og så er vi væk. Godt. Og det var så nok den der film der, vi var ved at lave. Altså, jeg synes om banen her, fordi den er ufattelig detaljeret, når man tænker på det. Så ja, jeg synes generelt alle banerne i Hitman 2, de er. The street gang known as the Crows are on high alert. They seem to be on the lookout for potential assassins and will be suspicious of anyone they don't recognize. I suggest you are mindful around them in the slums. Okay, okay. Bare se, hvor detaljeret den her bane er. Men jeg synes generelt, som jeg sagde, eller som jeg er ved at sige før, at alle banerne, de er ufatteligt detaljerede, og der er mange måder at gennemføre på. Altså, ja, jeg er helt vild. Jeg er glad for spillet. Så igen, jeg er over Hitman-banen. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige ellers. I've marked the headquarters of the Crows on your map. Okay. Men jeg tænker også, vi afslutter videoen her. Jeg tror ikke, vi kan ikke nå at gennemføre den helt, fordi det vil tage alt for lang tid for den her video. Det er egentlig bare for at vise jer spillet og vise mine forfatterlige evner, jeg lige havde før i hvert fald. Og bare lige give min egen mening om det. Jeg er vild med spillet, men igen, jeg er jo Hitman-fan, vil jeg sige, og det har jeg stort set altid været. Og jeg holder af spillet. Jeg synes, gameplaymæssigt er det fantastisk. Grafikmæssigt er det også rigtig godt. Desværre kan jeg ikke vise jer det fulde på grund af... Ja, optagelsesenheden, den tager sgu en del af min computers energi, så ja, jeg kan gerne vise jer noget mere detaljeret, men så god er min computer desværre heller ikke. Så udover det, så vil jeg ligesom afslutte videoen her. Det er egentlig alt, hvad jeg har at sige, så kan du have en fantastisk dag, og farvel.